Salam alaikum. Hvad hedder du? Salim Montazai. Montazai. Ja. Üçüncü saniyeyi bulmadan bitti. Bir tekrar. Again. Hvad skal du lave her i sommerferien? Skal du ud og rejse? Skal du ud og rejse? Der er ikke nogen planer. Der er ikke nogen planer for at gå ud og rejse? Der er ikke nogen planer. Du kan ikke tage Afghanistan, vel? Der er stadig ikke nogen. Det er bare til Tyskland eller Sverige eller et eller andet. Det bliver her i Danmark. Nå, okay. Er det dejligt vejr i Danmark? Nyder du sommeren? Det er helt dejligt. Er det det? Sormaya Yusuf devam edebilir. Erhan'ı bir test edebilir hatta. Salamu alaikum. Aleyküm selam. Hvad hedder du? Erhan. Erhan hvad? Sejlen. Sejlen? Det kan godt passe. Hvordan nyder du vejret her i Danmark? Kuh. Er det varmt? Det er ikke koldt, vel? Måske. Skal du ud og rejse i år? Inshallah. Inshallah. Skal du til Tyrkiet måske? Stort set. Tyskland eller... Måske. Måske kun. Ben Erhan'ı 10 dakika boyunca uğraştım da dedirtemedim o kelimeleri. 10 dakika boyunca. Sen? Hvis du skulle vælge et sted at rejse hen, hvor vil du rejse hen? I verden? Ja, hele verden. Rio. Rio? Ja, Erhan adamı çaresiz bıraktı. Ne yapsın adam da? Ben bir dolayı Rio. Çok sağ. Er det spændende i Rio? Hvordan? Se. Hvordan? Jeg har ikke været derfor. Nå, men du vil gerne derhen? Skal jeg se. Du vil ikke til Argentina eller noget andet? Måske. Jeg ved. Verden er lille. Vil du gerne til Tyrkiet, jo? Jeg har lige spurgt. Yusuf, sana bir şey söyleyeyim. Sen 10 dakika daha uğraşsan bu adama söylemesin o kendini. Tamam, Erhan'a teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Erhan'ı maşallah. Yasin karşısına çıksın. Yusuf'un karşısına Yasin. Bizimkiler çıksın. Sıra, zaten sırasıyla bir görürüz. Yasin önce bir sahneye alalım. Erhan'a 10 dakika daha uğraştırırsa söylettiremez. Ben uğraştım söyletemedim Erhan'a. Teşekkür hocam. Ediyoruz. Selamünaleyküm. Herdegar. Hvad laver du til daglig? Ikke så meget. Ikke så meget? Bare noget godt. Okay. Hvad skal du lave til sommerferien? Skal du begynde uddannelse? Inshallah. Inshallah, hvad vil du gerne begynde på? Hvis du skal vælge? Bare et eller andet. Bare et eller andet for økonomi. Økonomi? Det kan man sige. Okay. Du vil ikke arbejde med plejehjem eller et eller andet? Det tror jeg ikke. Det lyder ikke som noget for mig. Hvorfor ikke? Det er det ikke. Det er det ikke. Det er det. Sıradan arkadaşlar buyurun, sıradan. Selamun aleyküm. Hvad hedder du? Nasim. Nasim? Hvad laver du til daglig? Højskole. Du må ikke nikke. Hvad har du gjort? Hvad har du lavet indtil nu her med skolen? Jeg har gået i skole. Har du gået i skole? Ja. Det var gudselig bitte. Ja, bitte. Okay, hvad håber du på at lave efter sommerferien? Jeg regner med at blive butikassistent. Hvorhen? I Fredericia.
Hvorfor, altså, hvorfor en handels, eller handelsskolen, eller hvad? Hockey. Nå, hockey. ikke HF, eller? Nå. Har du familiemedlemmer her? Kun én. Hvem? Bilal. Har du været i Afghanistan? Nej. Teşekkür ederiz. Emre, DV'yi kullanmayacaksın. Tamam mı?